Mit navn er Gertrud Nielsen, og jeg står her ved Ringkøbing Fjord sammen med Mogens Jensen, som har opdaget en meget sjælden fugleart. Mogens, hvad er det helt præcis, du har set? Set en fugl. En fugl? Ja. Hvad for en fugl har du set? Hvordan ser den ud? Den var sort og sådan en lang hals med en spids næb. Ja. Kunne den flyve? Ja, det kunne den. Det kunne den godt. Har du nogensinde set sådan en fugl før? Nej. Nej. Mogens Jensen har altså ikke set fuglen før. Han mener, det er en sjælden fugl. Derfor har han ringet til os på TV MidtVest Oplev Danmark. Ja, og Gertrud Nielsen, hun er på vej ud for at finde den mystiske sorte fugl. Nu er jeg jo ikke selv fugleekspert. Vores fugleekspert kommer lige om lidt. Han er forsinket. Men han er allerede i gang med at lede efter den mystiske sorte fugl. Fundet en meget sjælden fugleart. Ja. Han siger, at den er sort, har en meget lang hals, og så kan den flyve. Ja. Ja. Det lyder vældig meget som sortsvanen. Sortsvanen? Ja. Hvad er det? Det er en meget godslignende fugl med sort fjerdragt og rødt næb med hvidt tværbånd. Den ses meget sjældent i Danmark. Meget jævne mellemrum, før man ser den igen. Og kommer hovedsageligt fra Australien af. Ja. Den yngler meget i Tyskland og England. Og derfor er den også kommet her til Danmark, så man ser den ikke yngle her i Danmark. Gert Gravholt, vil du hjælpe mig med at finde sortsvanen? Selvfølgelig. Tak. Nemt at se, at det er sortsvanen, eftersom den er helt sort. Er det den der? Nej, det er vist. Ja, det er vist. Ja. Ja. Jeg er ikke fløjt. Nej, så er det måske bare en surprise, men du kan også få fløjter til. Det kan være svært at få øje på den, men en gang. Men du tror, at Mogens har ret i, at der var en sort svan? Hvis den er, som den er beskrevet, så vil jeg sige, at det var en sort svan, ja. Ja. Eller en krage på langt afstand.